der sker noget, hvis man er alene. Så tankerne, de bliver forkringlede. Så man skal ud og være social. Det synes jeg. Du ved, en lille biografklub, som ser en film hver uge, hver onsdag kl. 10 om morgenen, eller 4 om eftermiddag i byen, ikke? Eller, og så kan man snakke om det. Altså, sikkert en dårlig film, eller et eller andet, eller ej, det var pragtfuldt. Noget, der ligesom man kan være optaget af, det er meget vigtigt.